Hej og velkommen til Rigtig Kaffe. Mit navn det er Morten. I dag skal vi på utallige opfordringer præsentere en af vores super fine maskiner fra Schweiziske Jura. Model F9, som er en af de nyeste, vi har fået ind her i butikken. Ganske kort omkring maskinen, den er udført i sort piano på fronten, har stor farve TFT-display, har 1,9 liter aftagelig vandtank, selvfølgelig med mulighed for at installere Jura Clarice Blue kalkfilteret, så har den 310 gram bønnebeholder og mulighed for indstilling af kværn. Omkring maskinen så har man her på det her fine farvedisplay fire favoritdrikke. Man kan indstille dem lige præcis som man vil, man kan flytte rundt på dem, man kan fjerne dem hvis man ønsker det. Hvis man går ind her i menuen, så får man en rensemenu, clean, hvor man renser bryggeren. Og det foregår meget simpelt. Man putter simpelthen bare en rensetab hernede i. Allerførst trykker man selvfølgelig på clean program, og så guider maskinen sig gennem hele renseprocessen. Det samme når man skal skifte filter, og det samme når man skal rense mælkesystemet. Det fungerer super super nemt på den her maskine. Går vi lidt fremad her, så kommer vi på det vi kalder side 3 til expert mode, og det har Jura døbt alle deres kunder fra day one. Så det kan man altså kalde sig, når man køber en Jura maskine. Trykker vi ind her, så får vi alle drikkene. Og hvis jeg nu gerne vil indstille min espresso, som eksempel, så trykker jeg her. Herover kan jeg vælge volumen, hvor meget vil jeg have i. Jeg siger, at jeg vil gerne have 50 ml i, og den gemmer vi. Og styrken. Og på den her maskine, det er første gang, vi fra Jura ser, at man har mulighed for at indstille fra 7 til 11 gram med et halvt grams nøjagtighed per indstilling. Så den har altså 8 indstillinger, hvor man normalt, hvad vi i hvert fald har set fra Jura indtil videre, har fra 2 til 5 indstillinger, selv på de lidt dyre maskiner. Det er altså nyt på den her, og en super fin funktion. Jeg vil gerne have en sådan rimelig stærk espresso, så jeg trykker her og gemmer den. Så kan jeg gå videre i menuen og sætte min temperatur op fra normal til høj. Normal er rigeligt til mig, så vi trykker her. Og hvis jeg nu ønsker at lægge den ind i favoritterne, nu så vi jo i starten, hvis I kunne se det her på, at den lå faktisk ind, men ellers så kunne man trykke på den her, og så kommer man frem i sit daglige display, og jeg vil gerne erstatte den, nu helt tilfældigvis, fordi det er espresso, men det kunne være en hvilken som helst anden, så trykker jeg her, og så flytter den sig lige ned, og den spørger så, om jeg er sikker på, at jeg vil flytte den. Det er. Og som en ekstra feature, og det er ikke noget, der gør kaffen hverken dårlig eller bedre, men så har man faktisk mulighed for, hvis man nu synes, man har været rigtig dygtig, at lige ændre navn på espressoen, så den kunne hedde Mortens Espresso eller Peters Espresso, hvad man nu ønsker. Og sådan kan jeg justere alle drikkene. Det smarte ved Jura er også, at når vi går ind og kigger på mælkedrikkene, så har man mulighed for igen her at indstille mængden af vand til kaffen, kaffestyrken, men også mængden af mælk. Og der skal man så være opmærksom på, at i Juras verden, der har man så valgt i stedet for milliliter, som man kører alt andet i, og sætte det i sekunder. Det er en lille feature eller en lille detalje, man vender sig lynhurtigt til den. Og her kan jeg så skrue op, så her kan jeg fuldstændig trimme, hvor meget mælk jeg vil have i forhold til kaffe. Så det helt afgørende for den her type maskiner er, på mælkedrikkene, der kan vi styre det hele selv. På de fleste andre maskiner er det fikseret fra fabrikken af. Altså der har man valgt 20% kaffe, 80% mælk til mælkedrikken. Her der kan man sætte det op præcis som man gerne vil have, så den smager lige som man godt kan lide det. Vi prøver at hoppe her. Og gå tilbage her. Er man i tvivl om noget, kan man altid trykke på P-knappen, som står for programknappen, og så er man tilbage. Vil jeg nu eksempelvis lave en espresso, så har vi en rigtig smart feature, som jeg skal vise jer her fra Jura. Når jeg trykker her på, og kværnen går i gang, så kan jeg skrue op og ned for styrken, når kværnen kører. Det vil sige, hvis jeg nu en søndag morgen synes, jeg skal have en lidt stærkere espresso end de andre dage, så er mulighed for det, uden jeg skal til at ændre inde på mine indstillinger. Og når maskinen går i gang med at brygge, så kan jeg også indstille på volumen lige præcis på den enkelte drik. Det vil sige, at man flere i familien, der ikke kan blive enige om, hvordan kaffen eller cappuccinoen eller latte macchiato skal smage, så kan man altså bare køre med drejehjulet, når den står og brygger på den drik, man har bestilt. Så hvis vi sender den sted her og skruer lidt op, eller lidt ned for den sags skyld, så kommer den så her 45 ml. Hvis jeg nu siger, at jeg vil egentlig gerne have 55, så gør jeg lige sådan der, og så brygger den det. Og læg mærke til, hvor hurtigt den leverer en espresso. Og små andre features, ligesom på andre high-end maskiner, LED-lys på under brygning, så det ser rigtig flot ud.
Og den har selvfølgelig to-kop-funktion på alt, hvad der er kaffe. Så den er super fin creme, ja, vi stiller den lige herop. Tager jeg så en mælkedrik, og der har den her maskine lige en feature, som ingen andre maskiner på markedet har. Den kalder flat white. Alle andre maskiner laver eller leverer mælken først, når vi laver en drik med mælk. Den her, den kan også lave det lige omvendt. Altså leverer kaffen først, og derefter mælken. Lad os prøve at sende en afsted her. Styrken gør ikke noget af det. Og hvis jeg nu eksempelvis har taget et glas, der skulle være lidt højere end det her, så kan jeg igen her skrue op og ned på min mængde af kaffe. Herefter står termoblokken, den udstyret med en termoblok, lige og varmer ekstra meget op, så den er klar til at skyde mælken afsted. Her har vi så lige sat en kulkontroller på, og her igen, nu har jeg sat den til 22 sekunder. Hvis jeg nu synes, så meget skal jeg altså ikke have i dag, så kan jeg i princippet bare skrue ned for den, så vil den stoppe her. Sådan her. Og prøv lige at vise, hvad den her, hvor smart det egentlig er, og hvordan man fuldstændig kan sætte den op, så kunne jeg lave en latte macchiato ned i sådan en kop her. Lad os prøve at se, om vi lige kan finde den her. Den var så en, der ville være skrive lidt på. Så vi skriver her. Der kører først min mælk i. Og vi stopper den der. Kan man nemlig også gøre, hvis man ikke den over skruer op og ned. 80 ml vil blive lidt for meget, så jeg skruer lige helt herned, så vi rammer 25 ml. Og ser om det kommer til at passe. Voilà. Så er det faktisk her. En fin lille latte macchiato. Så den kan rigtig, rigtig meget. Og mulighed for også varm vand til te, der har Jura lavet en smart funktion, som man drejer bare over her, og man det samme har man. Og man kan selvfølgelig gå ind i programmeringsmål og sætte op til præcis det antal milliliter, man ønsker, så det kommer til at passe til ens kop, som man bruger til te. Derudover, når man går ind i systemet her og drejer lidt, der findes 7 sider, så har man mulighed for at sætte maskinen til at slukke på et bestemt tidspunkt, fra et kvarter op til 9 timer efter den sidst bryggede kop. Vi stiller den på en time her og gemmer den. Man har mulighed for at sætte en rensefunktion til og fra, når maskinen starter. Det vil sige, at når man starter den op og når den lukker, så skyller den automatisk maskinen igennem, så man er sikker på, at der ikke ligger noget vand inde i slangerne, som man ikke ønsker at få ned i den første kop. Og endelig så har man den funktion på Jura, at når man har aktiveret sit filter, så går den selv i gang med at tælle, hvor mange antal liter man kører igennem, ud fra den vandhårdhed, som man sætter op, når man starter maskinen. Hvis man gør filteret inaktivt, så vil man heromme på den første side se, at i stedet for filterfunktionen her, så er der lige pludselig kommet en descale, altså en afkældningsfunktion. Og det betyder, at man faktisk kan gå ind her og aktivere afkældningsfunktionen og lave en afkældning. Vi anbefaler, at hver gang man skifter sit filter, den tredje gang, så går man ind og deaktiverer filteret og går ind og laver en afkældning på maskinen. Og efterfølgende går man så tilbage, trykker her og aktiverer sit filter. Sætter selvfølgelig et nyt filter i. Nu har vi lige sat et nyt i, så det passer fint. Sådan der. Og her kan man se, at maskinen beder om at indsætte filter, det har vi gjort. Og åben for switchen. Så nu får den lov til lige at stå og køre lidt vand igennem for at være sikker på at rense filter. Det var i kort ord lidt omkring Jura F9. Gå ind og se noget mere om den, om maskinen går til hjemmeside, eller kom ned og besøg os i butikken i Skanderborg.